Hej, mit navn er Christian Baech. Jeg kommer fra Danmark, og jeg har været professionel golfspiller i cirka 3 år. Jeg spiller til daglig på Nordic League. Men eftersom vi har et stort hul i sæsonen her, så hørte jeg om turneringerne hernede i Egypten og tænkte, at det var værd at prøve. Jeg må sige, at jeg er blevet positivt overrasket. Og jeg vil bestemt anbefale til enhver, der kunne tænke sig at komme herned og prøve at spille golf.